Klar. Boxer Birdie. Everybody get up. Nu er de altså godt på vej. Vi har det første styr. Der er en, der er blevet trykket ud i venstre flanke. Det er kørt ind i en halmballe. Det koster. Prøv lige at se. Totalt dødsfagt. Og vi har den første mand over stregen. Og vi har... Og vi har nu en fantastisk batalje i sidste øjeblik. Øj! Hvordan gik det? Er du okay? Er det dig, der kom fra Ungarn? Sorry. Are you the guy from Hungary? Yeah. Are you all right? Fantastisk. Hvor har vi vinderen? Kom her over, min ven. Må jeg lige høre, hvordan var det, det gik? Det var fremragende. Det gik fremragende. Har du pulsen oppe? Pulsen er helt oppe. Du er lige så planlagt. Ja, nu kan jeg ikke huske, hvad det var, vi sagde om dig, da du blev præsenteret, men det var noget med, du var en høj rank og flot og modig mand. Det er okay. Det var noget okay. Og nu er det etableret. Der var ingen friktionsproblemer, du kørte lige igennem. Lige afprøve starten, men vi fandt rutinen til sidst. Stressede der er toren lige i nakken? En del. Det var fantastisk flot. Jeg har glemt, hvad du hed. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Thijs. Thijs, mine damer og herrer! Godt kørt, Thijs. Hvad så? Super!